drenge. Hold nu kæft. You got retarded, motherfuckers. Det er en candy grabber. Ja. Malle, hvad synes du så om vores lille prank? Jeg blev sgu lidt overrasket, at jeg skulle også, hvorfor det tog så lang tid, før jeg kom over. Jeg troede, det var fjernsyn, der sagde den der lyd der. Jeg blev sådan helt forskrækket, da jeg så den der, så den der røde lys op på trappen. Hvor er Det var din egen skyld. Au, for satan. Så skulle der ikke rykke. Ej, skal vi ikke prøve at lyse med den her i kamera? Hvordan ser det ud, Anton? Det kommer over mig. Okay. Okay, hvad tak? Jo, linsen kan springe. Jo, det kan. 2%. Tilbage. Ja. Vi kan lave en harmshake. Nederen. Nej. Skulle vi lave en hardshake med dig? Er du det, har